Hej Dan, jeg vil nu vise, hvordan du kan bruge en søgefunktion i regneark. Det er den søgefunktion, der hedder tæl hvis. Og her er jeg på et Google regneark, og det vil sige, at en dansk funktion skal jeg lige have slået til først. Det gør jeg op under fil, indstillinger for regneark, og så skal jeg sikre mig, at den her funktion er taget fra, så det ikke er de engelske funktionsnavne gennem indstillinger. Og så kan jeg bruge funktionen tæl hvis. Jeg starter altid med limet, når det er en funktion. Så tæl.hvis. Og så foreslår den hernede den her funktion. Så markerer jeg det område, der skal tælles. Semikolon. Og så skal jeg skrive, hvad det er, jeg leder efter. Og når det som her er et navn, jeg leder efter, så skal det være i gåseøjne. Så det er gåseøjne Peter. Gåseøjne slut, parentes slut. Så den her funktion her, den vil tælle, hvor mange der hedder Peter i den her række. Det kunne fx være brugbart, hvis jeg havde en række, hvor der stod, hvor kender jeg kunden fra, så kan jeg tælle op, hvor mange jeg kender fra Facebook, eller fra mund-til-mund-metoden, eller hvad det nu kunne være. Og det er fuldstændig rigtigt, der er én person i den her række, der hedder Peter. God arbejdsløst derude.